Køkkenet er et meget centralt sted i det her hus. Det er også det første, man møder, når man kommer ind. Det ligger lige på højre hånd over for folkerummet, hvor det er der, vi spiser frokost, det er der, vi har vores folkekøkkenaften, og det er der, de her store fælles måltider bliver indtaget. Og dufter der er mad, så stopper folk op. Hvad er der på menuen i dag? Det har jeg lyst til at smage, så jeg tror, jeg skal spise frokost her. Så mange mennesker møder hinanden her omkring maden på ens. Vi har jo blandt andet folkekøkkenet torsdag aften, hvor der kommer folk ind fra gaden og spiser sammen med andre mennesker i det her fællesskab, hvor der kommer 60-80 mennesker og spiser faktisk hver torsdag. Det er jo frivillige, der kommer og laver mad. Og der startede jeg for nogle år siden, og jeg synes, det var... Jeg kan godt lide at lave mad også, så det synes jeg var et godt sted at starte. Og så synes jeg også, det er spændende at møde alle de her forskellige mennesker, fordi vi inspirerer jo også hinanden. Og det er det, der er ved det her hus, det er, at vi giver noget, og vi får noget, og så opstår der nogle nye ting og nogle nye idéer. Og omkring maden er det jo nye idéer til, hvad skal vi lave næste gang, og hvordan kan vi gøre det her? Hvordan farvemæssigt sætter vi det her sammen, så det også ligesom præsenterer sig lækkert og indbydende. Så senere er jeg så blevet ansat heroppe som pædagogisk køkkenleder i det daglige køkken, i dagkøkkenet, og så har jeg så folkekøkkenet også her hver torsdag aften, hvor jeg sådan ligesom planlægger menuen, og så kommer de frivillige og hjælper med til at lave det. Vi laver primært mad af økologiske råvarer, og vi har økologimærket, som er 90-100% økologi. Ude for køkkenet foregår der jo også andre aktiviteter. Vi har blandt andet opkvalificeringskøkkenet, hvor vi har kandidater i 13 ugers forløb, og vi har 6-8 kandidater ad gangen, som kommer ind og skal få et hygiejnebevis og få lært om forskellige metodikker, og få lært om, hvordan vi servicerer kunder, og lære noget om farvesammensætninger, om det i det hele taget at være i et produktionskøkken. Så bliver køkkenet også brugt til at lave ungekøkken. Tirsdag og onsdag aften er det unge, og der kan unge komme også ind og købe et billigt måltid mad. Så er der også en eftermiddag, hvor der kommer unge fra socialpsykiatrien og bager kage, som de så sælger til de folk, der er i huset, som kan købe et dejligt stykke kage. Udover det er der jo mødeaktiviteter, mødeforplejninger, der er fester, der er bryllupper og konfirmationer, der er andre kommuner, som kommer og bruger stedet, hvor køkkenet så står for at lave mødeforplejning. Altså, det er også noget med mad samler mennesker. Og når vi har de her fællesskaber omkring maden, blandt andet folkekøkkenet, men også de her frokoster hver dag, måske sætter man sig ved siden af en, man ikke kender i forvejen. Man begynder at tale sammen, og der kan opstå nye venskaber. Og så har vi også noget nyt, der starter her på søndag. Så er der nogle mænd, som går i gang med at lave et folkekøkken for mænd. Og så laver de noget mad for mænd, med noget kød og nogle forskellige ting.